Lige pludselig så var der jo sådan en, der var til salg, så skulle jeg bare lige have den købt. Hvem havde den til salg? Jamen, det var en mand i Vejle. Niels, for helvede. Hvad er det her? Har du nu købt krigsmateriel igen? For fanden, Niels, har jeg ikke sagt til dig, at du ikke skal drikke dig fuld, og så gå på Den Blå Avis samtidig?